dannelse er et meget centralt begreb i en verden, som forandrer sig enormt hurtigt, og hvor folk har brug for at tænke, hvad er det, der skal til for, at jeg kan forandre mig med denne her meget omskiftelige verden? Hvor er det, traditionerne hører henne i en meget omskiftelig verden? Har de en plads? Ja, det har de. Altså, du kan faktisk både basere dig dit liv på traditioner og kan man sige fordybelse i traditioner, samtidig med, at du er åben for at justere dit verdensbillede, ikke?